det, mand. Så kommer man hjem efter en fed weekend med fest og det hele. Og så er der bare en pædagog, der tror, man skal stå op og gå i skole morgen. Nu skal jeg have, mand. Jeg skal sgu ikke gå i skole, mand. Jeg er syg. Men det fatter han sgu ikke. Når man fester en hel weekend, så er man sgu ikke. Man kan bare ikke gå i skole. Det er bare det. Fuck ham, mand. Men det finder han nok ud af. Nej, det er sådan en stille og rolig hyggeaften, kan man sige jo. Hele weekenden. Så. Det er det, eller? Hvad så, fætter? Om jeg har haft en god weekend, det kan du tro, jeg har haft, mand. Ja. Hold kæft, mand. Jeg er ude og feste lidt. Ja. Ej, du kom ikke ud af den lortefarm der, hva'? Ej, det gør jeg godt nok, mand. Jeg er jo ude i byen nu. Jeg fik rigtig en ude i baren, du ved godt. Jeg skulle lige hente en drink, så står der fandme en perker og snakker til min dame, og det gider jeg sgu ikke. Ej, jeg kan bare lige have noget pav, mand. Han fik lige en skalle op i hovedet, du. Det skal vi sgu ikke have sådan noget. Og så står han natur med sådan en næse, du. Så kan han lige så godt få en i nakken også. Smæk! Så ned på gulvet med ham. Det bliver sgu ikke den pissespand. Spas og perker, du. Han kan bare sige at komme væk, jo. Og holde sig fra min dame, jo. Ja. Nej, vi gik så jo hjem til hende. Om jeg fik fisse? Ja, hvad tror du selv, mand, jeg gjorde? Hold kæft, mand. Hun var godt nok fugtig i fuglen, du. Høj, hun kunne nogle tricks, det kan jeg love dig for. Yes. Ja, men vi fik rigtig en hel omgang og hele natten. Og min kæreste siger til det. Hun kan bare være ligeglad, jo. Hun fik da også snak om søndagen, jo. Ja, fuck hende da. Hun skal sgu ikke sige noget, hvis hun får helt arm, jo, og hun får da ikke for lidt pæk. Nej, det er der ikke ud i, du. Nå, men du har det godt. Ja, men vi snakkes ved, du. Jeg skal finde en pædagog her. Jeg skal have flere smøger. Jeg har ikke så mange mere. De skal bare købe ud til en tank. Jeg skal bare have smøger, du. Ja, vi snakkes ved, du. Morgen. Nå, men jeg har sgu ikke flere smøger end den her. Så jeg skal finde en pædagog, som tager ud og finder mig en tank.